YouTube, det er jo Twitchs service. Jamen, så det er lige meget, jo. Det er jo Twitch, der har en service. Ja. Som at sige, at den der service her, den skal betales for, at vi gør for dig. Ja, okay. Fuck it, man. Så er jeg 100% ligeglad. Sorry. Jeg er stadigvæk imponeret over, hvor meget du skader med den der. Og du bruger den der? Nej, altså fordi det er svært der. Ja. Okay, jeg tænkte bare, at du bruger den øks der. Jeg tror du bruger din, det var Great Axe, du havde. Den kan jeg ikke bruge. Hvad? Har du ikke 30 string? Jo, men jeg kan åbenbart ikke bruge den, der er rødt kryds over den. Jeg ved ikke, hvad det er attribute er nede i bunden til venstre. Kræver 32 string til at bruge. Nå, jamen så gør jeg bare det. Næste gang så upgrader jeg bare min strength 2 gange. Men du kan godt holde den i tohånds, hvis du vil det. Kan jeg? Det er ligesom jeg holder sværet her. Det svære, det kræver også 30 eller et eller andet at bruge, men fordi jeg holder tohånds, så kræver det ikke så meget. Så hvis jeg unequipper mit skjold, eller hvad? Nej, bare ligesom du har nu. Bare ja, okay. Sådan der. Så har du tohånds. Så kan jeg godt. Så kan du godt have den. Unable to use this item effectively with present attributes. Ja. Unless we wield it with both hands. Jamen, det er jo også pointen. Lige præcis. Så er jeg bare Y. Sådan der. Det er sådan, der går rundt. Det stopper bare med at logge on. Jeg klikker på den, og så klikker på logge on, så stopper med at logge on. What? Klar med heavy attack over. Nej, det skete der ikke så meget ved. Ikke for mit vedkommende i hvert fald. Det er godt, jeg har den der ting der til hurtig regen på... Den endurance, mand. Nå, man kan også blokere lidt med den her, men ikke så meget. Men det nytter nok ikke så meget. Han gør også det der med at rulle nu. Ja, det er derfor, jeg har noget mindre armor på. Ja, det har jeg jo ikke. Men jeg kan da godt finde noget, der mindre. Hold 2 sekunder, det prøver jeg lige. Så står vi jo alligevel ved bonfire. Ja, okay, jeg er på 85. Jeg er på 68,7. Men du kan fjerne din skjold, hvis du vil, jo. Nå ja, det kan jeg bruge alligevel, så... Jeg kommer ned på 76, så kan jeg godt lige prøve. Jeg var under 70, ikke? Det var sådan, ikke? Nej, det var 70. Et under 70, ikke? Nej, 70. Under 70, jo. Ja, præcis. Jeg synes, jeg er 78. Nå, nej, under 70. Ja, yes, jeg skulle ikke... Ja, ja, det går nok. Skal jeg se her. Jamen, jeg kan da tage... Jeg tror, jeg har den nogenlunde samme hjelm som dig, så ryger jeg på 69,5. Ja, så gør det. Nej, ikke den samme hat som dig, den her hat. Ja, bare så. Hvad? Ja, bare det var. Nu virker den i hvert fald. Hej, kat. Fuck, det ser fedt ud, vi er sådan tomme dog. Kæmpe våben. Get that it. By the way, vi skal se en boss. Ja, det er rigtigt, du har det der triple der. Når du lige var midt og, hvad hedder det, eller andet, hvad hedder det, attack det opad. Jeg synes, det er fedt. Jeg kan slå, på nuværende tidspunkt kan jeg slå 3 gange. Ja. Det vil sige, jeg kan slå 2 gange. Jeg kan slå 2 gange, og så har jeg sådan, for helvede kat. For helvede. Den ligger så op af min mund, mellem mig selv og mikrofonen. Der skal den ligge. Jeg kan godt høre. Det er lidt muffled. Det er kat. Skal vi traverse some fog?
Jeg har ikke noget hår, så... Ja, det havde jeg. Åh, jeg venter. Lad os se den. What the f- okay, min controls er mega mærkelige der. Hvad? Det var lige, min controls var rimelig mærkelige, de der, der... Den... Hvad fanden? Den er ikke sådan... Trollsmand. Ah! Wow! Wow, okay, jeg havde ikke set, at det var op. Det er lige også været efter os. Shit. Nej, get away! Get away, you dank, you motherfucker! Hopper lige flask. Au! Mange vilde attacks, den der, man. Dræber de også hinanden? Weird. Det fattede jeg ikke helt, den boss der. Langt på vejret, kan jeg så sige. Okay. Ja, okay. Ah, shit. Rup! He's coming! Wow! Fuck, så har han sådan en ild spor efter sig der. Au! Han skader... Nå ja, det er rigtigt, jeg er jo også i fucking... I lortemode. Så jeg skader ikke så meget. Også bare. Nå ja, men jeg skader heller ikke så meget forvejen jo, fordi jeg er så. Det er ikke glemt. Altså. Ui! Du slår det en gang. Ja, jeg ved det godt, det var... Jeg kan ikke rigtig styre det med det her niveau. Au! Åh, oh, shit! Jeg havde ikke set, at han lavede lige sådan en. Du kunne lige at... Nej, det ved jeg godt. Men jeg har ikke set, at han lavede den der... Oh shit. Fuck. Lord of Cinder. Var det ikke noget, de snakkede om det i starten? Så, tilbage til Faren Keep. Så er så godt. Yes. Men jeg tror... Nej, det tror jeg ikke, jeg kan få, hvad hedder det... Jeg tror ikke, jeg kan komme op i... i strength endnu. Var det... Hvad er den der? The Faren Ruins, var det ikke den? Er det Keep? Er det to forskellige? Ja, der er Faren Ruins og Faren Keep, og du sagde, jeg skulle hen til... Okay, men du sagde bare, jeg skulle hen til Ruins. Nej, det gjorde jeg ikke. Hvorfor er jeg så ved Ruins? Fordi du ikke hører efter. Jeg sagde Faren Keep. Hvad er starten? Jamen, jeg lige tager dig hen.
screenshot om morgenen, altså ligesom den går rundt, jeg ved ikke, om man skal gøre den selv. Nå, din mor er der, eller hvad? Ja, jo, der er ikke vant til, at der er gæster. Sådan. Åh, oh, nej. Jeg tror, jeg skal op i Endurance og Strength, fordi når han bruger det her, eller er det fordi, jeg ikke kan bruge det ordentligt våben endnu, så det er derfor, han bruger så meget Endurance på det. Nej, det er meget Endurance. Okay. Det er jo stor, big ass fucking win. Det er meget Endurance. Ja, okay, det er fair nok. Det var jeg skulle bare lige vide. Altså, jeg kan slå to gange med den her. Det er ikke svært. Så er jeg top 5. Jeg kan slå to gange, ja, så er jeg drænet også. Men den første gang, jeg slår, så er jeg næsten drænet det hele. Han er ikke død nu. Åh, oh, der er for helvede, hvad fanden. Poisoned, no. Dead. Oops. Oh. Oh. Det lyder som om du lavede den der lyd, den kom før. Så tænkte jeg, at du healer nok lige nu, så må jeg lige stå. Så kom, havde du et eller andet lyn eller sådan noget i hånden. Åh, oh, der. Okay. Hov! Ja, lige to sekunder, jeg tror jeg skifter tilbage til Butcher Knife. Og skjold, bare lige mens vi skal ind til den boss der. Der ligner også lidt den der. Ej, det fuck det. Ej, hvad fanden laver jeg, mand? Jeg kan ikke lade det med. Sådan. Den måde okay. Bærer sværet på, ikke? Og... ja? Jeg kan sikkert være sådan. Nå, det er oppe på skulderen. Prøv at se det. Jeg tror, det er særligt ondt. Det er fordi du har selv, du har lavet sådan en hug ned i skulderen, så den kan ligge dernede i problemer. Det er meningen. Ja, præcis. Gjorde vi ikke det her i går? Ja, ellers ville den jo nok heller ikke. Jo, jeg gjorde. Nå ja, okay. Lad os se. 2 ud af 3. Cool. Thank you.
Au! Den er tændt ved mig. Okay. Okay. Woo! Det var mange den sidste klappen. Ja. Yeah. Er den hernede her, eller hvad? Ja, helt væk. Nå. Altså, det der indgang er til, ja. Det er den der, der er skudt. Der er lige borgen her. Ja, det er den der, der er indgangen, ikke hva'? Jo, det er den der, der er skudt. Ups. Der er stadig en her, der ikke er død. Jeg kunne ikke se det imellem alle dem, der er døde. Jeg kunne ikke se, at den var liv. Hva? Åh, katten hopper op, og nu er jeg skvat ned igen. Nå. Der er lige item herovre. Der er også et hen ved de træer der, men det er de der dumme nogen, der bevæger sig. Ja, jeg giver også. Hey, der er item her. Hey, jeg fik en nameless armor. Lidt. Ja, jeg tror, det var. Hva? Cool. Nej. Nå, altså, det var cool nok, at du havde det. Ej, det er overhovedet ikke cool. Det er bare overhovedet ikke okay. I'm coming! But it doesn't matter! Ah, fuck. Jeg håber, det er den sidste vej. Fuck! Stupid tree. Oh, jeg dør nu. What the fuck? Poison. Der er poison, ja. Yeah. Det var yeah. Den sidste flamme der. Så når så den der, så tager til... Der er jo lige, den bonfire lige har været, hvad? Ja, okay. Det må være... Jeg ved ikke noget. Hvordan du sagde, der hed Ruins, så? Ja, Ruins, ja. Baron Ruins, ja. Der hedder Keep Ruins. Nå, no, Keep Ruins, ja. Men det passer fint om, at vi kan spille et par timer nu her. Mm. Og så skal jeg have noget at spise, så tror jeg, jeg skal så finde ud af, hvordan det fandt i helvede, jeg skal sove nat. Men okay, jeg er stadigvæk fucking smadret, fordi jeg sover der helvede til. Og jeg drømte sådan nogle sindssyge ting, fordi jeg faldt i søvn til noget YouTube-video, som så bare kørte på autoplay. Det forstår jeg simpelthen ikke, du kan. Det er imponerende. Det gør, det ved jeg heller ikke. Det kan jeg bare. Men altså min stol, jeg sover godt i, jeg har ikke ondt i ryggen og sådan nogle ting. Jeg har bare ligget rigtig dumt med mit øre sådan med headsetet på, sådan så det har squished mit øre, så har jeg fået fucking vind ind i hovedet og sådan noget lort. Men udover det, så sover jeg sover fint, og jeg har aldrig ondt i ryggen, altså den stol her. Sover godt i den, men det er bare irriterende, fordi jeg er så forvirret, når jeg vågner igen, fordi jeg ikke regner med at falde i søvn. Ja, men du skruer over, jeg prøver at gøre sådan en gang med mig. Det var jeg også god til før, så så gik det galt. Det er egentlig dumt, fordi jeg har faktisk jeg har jo købt den sådan, så jeg kunne lave den til en dobbeltseng om ovenpå, og så en dyr topmadras. Så så var faktisk pisse godt i min seng. Og så bliver det brugt. Men så falder jeg i søvn i stolen. Og jeg skulle tilbage til den der... bonfire. Jeg har fed animation, der kommer en ny follower.
Det er lige startstykket af den der I am the one and only, ikke også? Tak. Og så Arnold fra fra hvad hedder den? Hvad er det nu? Predator, hvor han den der scene der med Dylan, hvor de giver hånd. Total macho hånd, du ved. Ja, den er i Broforce. Hva? Mega cool. Ja, jeg skulle hen til den. Hvad fanden var den? Fordi den her dør her, den er åben lige nu. Okay. Ja. Så det bliver meget sjovt at se, hvis der kommer en ny follower på et tidspunkt. Og så ellers min donation. Det er også en eller anden 80's sang, hvor han synger cause there's thunder in your heart. Og så er det den der fra Terminator, hvor han giver thumbs up på vej ned i lava. Altså det er ikke engang fordi jeg vil have det. Jeg får en donation, eller vil have en follower egentlig. Jeg vil bare gerne se det der. Se det måske. Hvad fanden, jeg kan ikke jeg har sikkert en enemy på mig. Det er ikke garanteret en af de der slugs. Jeg kan høre dem gnarre. Hvad fanden? Touch summon sign, du er her alligevel jo. Ja, jeg kan summon dig her. Det er jo bonfire. Ja. Ja. Nå, det var fordi jeg kunne ikke trykke på bonfire. Det ved jeg ikke om. Okay, jeg tror det er fordi der er en enemy i nærheden, men jeg kan ikke se den. Jeg kan ikke se den, det er lidt. Hello. It's me you're looking for. Ja. Så giftsendte jeg til en pige. Så hello. Kommer Lionel Richie frem, sendte jeg den gift til en på Tinder. Jeg har ikke fået svar. Det er okay. Jeg ved jo. Jeg er ligeglad. Hvis de ikke kan lide gif-humor, så er det lige meget. Hvis de ikke kan lide memes, så er det det. Der er ingen grund til at have et forhold, hvis man ikke kan basere det på memes. Gotta keep the dankness alive. What the fuck? Oi. Fordi jeg har ikke hvad hedder det? Jeg har ikke mere endurance, så jeg kunne ikke gøre noget. Jeg kunne ikke slå. Ej, hvor venter du? Nå ja, jeg havde ikke glemt det, det var en af de der vingetyper der. Og det er dumt. Der er World Cup i KI. Ja. Der er din KI. Jeg kan godt lide det, det er meget fedt. Der er i hvert fald nogen der er fucking sindssygt, det er der rigtig. Jeg kunne godt tænke mig Injustice 2. Jamen det skulle også være rigtig godt. Det ser han spiller han jo også om der. Jeg kan ikke rest ved bonfire, hvad fanden? Nå ja, fordi du er lol. Altså lige nu pc, der er vist to heroes til den ene, man kan tage. Nå ja, okay. Der er Batman, Superman og Supergirl, og så er den anden en, jeg ikke kender. Ja, det er rigtigt. Det er kun i beta. Ham der Maximilian Dune, han sidder også bare I just want it released. Han er glad i video i hvert fald. Get down!
dead it. Nå. Ja, vi kan ikke igennem her. Skal vi det? Okay, okay. Jeg har været der, hvor du kan gå igennem. Nå. Der er en enemy bag os. Han var lidt bagud ham der. Han døde først lidt efter. Ej, han var død. Han skulle bare lige dø ud. Nå. Skulle bare lige... Skulle bare lige registrere det selv. Nå, jeg er død. Okay. Der er noget hernede, men jeg kan ikke huske, hvad der er hernede. Men... Hvor er vi dernede? Så kan du fortælle mig, hvad det er. Hvad det er. Der står Farron Keep, og så står der ikke noget. Ah, der er et item dernede, du ja, kan pick up. Ja, noget hernede. Jeg ved godt, hvad området er. Du er Atonement. Ja, er det det der? Ja, der er også et item her, lidt længere hen. Hollow Gym. Så kommer der sådan en eller anden dyr der til mig nu. Men jeg kan ikke finde noget at komme herop. Nå, jeg skal jo udenom alligevel jo. Du skal jo være smag igen. No. Hvor er jeg tilbage i forhold til, fordi... Og den til højre herfra, eller hvad? Det må vel være. Yes. Ups. Hvad fanden? Der var to af dem, det er derfor. Okay. Jeg er i hvert fald blevet poison, eller så et eller andet. You did? Hvad? Wow. Come on, you dank whore. Så er det sådan en bonfire. Yes. Når du kommer derind en gang. Ja, lige nu der er lige sådan en der lige der underlig grotte. Grotte? Ja. Pillage chest, jeg fik en golden scroll. Antiquated dress, antiquated gloves. Altså shirt. Den er herinde. Weird. Jeg har ingen idé om, hvor det fucking keep det er henne, mand. Jeg er helt lost. Men vi kommer vel også væk fra det område her på et tidspunkt. Nej, jeg kommer aldrig væk fra det område. Aldrig nogen ting. Okay, nu tror jeg, at jeg godt kan finde det igen. Det er heroppe. Jeg kan lige se, om jeg kan rest ved bonfire først. Det kan jeg ikke. Har jeg et eller andet, der gør, at jeg ikke kan rest ved bonfire? Fordi, altså... Hvis nogen har invaded eller noget, så kan du ikke. Jeg tror ikke, der er nogen invaders. Det har jeg ikke set i hvert fald. Det betyder ikke, det ikke er der. Åh nej, okay, altså, jeg har ikke set noget navn i hvert fald, og jeg heller ikke, det kommer da ikke sådan en lyd, når der er sådan, der er nogen, der invader. Synes jeg da, der har gjort de andre gange. Men der er, det er sket mange gange, hvor man ikke har set det, så... Ja, okay. Er det ved den der keep, du kommer op? Den bonfire, du lige har været med. Nå, den jeg er indenfor. Ja, okay. Hvor du hopper ind igennem porten, ja. Det er rigtigt. Jeg var ved den ved det. Jeg var ved den der ruins. Ah. Jeg dør da lige om lidt. Hold da kæft. Fucking poison. Har jeg nogensinde set en Jupiter sending? Ja. Fortryd er det? Ja. Det er Jupiters hvad?
Jupiter Ascending. Hvad er det for noget? Spil. Nå, den der altså, Jupiter Ascending, eller hvad han hedder. Den med Mila Kunis. Ja, det er sikkert. Det er sikkert. Okay. Men den var heller ikke særlig god, nej. Mærkeligt, jeg ikke jeg kan rest ved bonfire. Nå, nå. Hvad så? Praise the sun. Hello. Jeg har 6 flasks, fordi jeg kan ikke jeg ved ikke hvorfor jeg ikke kan rest ved bonfire. Det må være derfor, så. God, det er lidt quick alligevel. Backstab som en ninja med et bitte dagger. Okay. Ikke to, sådan to point. Ja, det kunne jeg sgu ikke. Men vi skal ned og nagt dem, eller hvad? Nej, vi skal herind. Skal det ikke? Det er også bare så hjælp. Video. Den er de fandme også glad for at spille den i byen hele tiden. Er det det? Ja, det har ikke ændret sig. Spiller den altid, helt. Uanset, det er faktisk næsten lige hvor du går ind i øvrigt. Jeg kan ikke forstå de der. De slår sig selv, eller slår hinanden ihjel, eller hvad? Det var de armer, der jeg havde min anden karakter, jeg havde på, hvis du kunne huske det. Jo, ja. Jeg går ud fra, at der var jo tre derinde før, så jeg går ud fra, at der er en af dem, der er den rigtige. Jeg er fandme klar til at komme om der, mand. Det er han. No, no, no! Okay. Au! Eller ikke, egentlig. Jeg var rimelig glad for at gå efter dig i hvert fald. Det var mig, der slog ham sidst. Ah, fuck off, man. Ah, fuck. Nej, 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 gå væk, man. Nej! Ah, oh, fuck you. Oh my god, jeg har det så varmt nu. Fuck off, man. Og så alle de der, de bliver sådan en super mimo.
Ember. Boom, ja. Det er fedt svært, man. Oh shit, jeg har ikke ramt mig liv. Hva? Nej, nej! The fuck are you so strong? Jeg kan se en skid for det tog der. Hvorfor fanden kan jeg ikke dodge ham? Hvorfor kan jeg komme væk fra ham? Ja, jeg er fucking død lige om lidt. Ja, det er... Fuck. Har du heller ikke nogen blast? Tak for det, du. Shit. Fuck off. Oh, fuck. Det var action-packed. Mit hjerte, det dunker helt. Nu kan jeg endelig få lov til at rest. Har du godt taget det her bonfire her? Ja, okay, så skal vi lige videre fra din nu. Det er altså, det er ikke et spørgsmål. Nej. Selvfølgelig har man taget bonfire. Nej, det går jeg lige tilbage og se om jeg ikke kan upgrade. Eller hvad hedder det, level up i strength. Det kan godt være, at du hellere vil have et, et quality build. Fordi så skal du have lige meget dæk, som du har i, i strength. Ja, hvad er det? Det er, hvor du ikke kan køre på strength, men går lige så meget på dæk, som du går på strength. Som jeg lige sagde. Nå, ja, men altså... Hvad giver det af fordel? Hvis der er nogle fordele overhovedet? Det kommer an på våben, du bruger jo, altså. Okay, det er super. Altså, bruger du ikke et kæmpe strength build. Altså, den jeg har, for eksempel, bruger her. Den kræver jo ren strength, så kræver den ikke noget dæk at bruge. Hvor man for eksempel den du bruger, dem kræver også lidt dæks at bruge. Så det er type våben, altså. Okay. Hvor, altså, quality plan, som man kalder det, er mere sådan normale svær, som du får, så du har et skjold, og du har et svær, og så kan du... Så dæks og strength, eller hvad? Det er det, der kalder quality plan. Ja. Okay. Og altså, jeg siger ikke, du skal gøre det, men jeg siger, det kunne være, at du måske bedre, hvis du hellere vil spille sådan. Jamen altså, jeg kommer højst sandsynligt til at spille med skjold og one hand. Det tror jeg i hvert fald. Jeg tiltaler mig i hvert fald mere lige nu. Okay. Men ja. Jeg kan jo få den øks, hvis jeg går 2 op i strength nu. Eller var det 33, kan du huske det? Ja, 32. Du kan bruge druid, hun faktisk. Jeg begynder at gå lidt op i dæks også, så. Det lyder som en god idé. Nu har jeg i hvert fald 33 i strength. Ja, det er princippet alt for meget andet, men ja.
Okay. Så skal du ikke op have så meget strength. Nej, det er... Okay, jeg lader være med at gå op i strength nu. Ja. Eller skal jeg reroll, eller hvad det hedder? Ja, så kan du ikke så give dig afkald af resten af det. Åh, okay, fuck it. Fuck it! Det går nok altså. Hvad var det nu for et armor set, jeg havde samlet af? Nameless, var det ikke det? Jo. Okay. Fuck, der er mange der nede her. Der var pludselig over. Knight armor, det var det den man startede med, var det ikke det? Jo, du er knight. Okay. Du får besøg nu. Nej, men den er rimelig underlig, men jeg kan ikke finde ud af den lige nu, fordi den står bare stille på det samme billede med mig. Jeg sidder jo på min egen stream lige nu og kigger. Den står bare stille på det samme billede. Mm-hmm. Samme antal viewers, eller jeg har ingen viewers lige nu, siger den. Men det ved jeg så ikke, om det passer. Jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Ah, fuck it. Tilbage. All the night set. Oh. Ja. Den kører fint nu faktisk, så eventuelt luk browseren ned og starte op igen. Der må være et eller andet på browseren, det gør. Det kan godt være, hvis jeg gør det, så kan jeg risikere, at den ikke kan finde ud af det der med de to skærme igen. Og så kan jeg slet ikke se, hvad der foregår. Vil du browseren ned og starte op? Nej, men vi alt tab ud af spil. Så har den det med, at hvis jeg går ind i spillet igen, så kan den sgu på at slukke nummer 2 skærm. Eller i hvert fald gøre nummer 2 skærm sort, så jeg kan se en skid. Nå. Prøv at start. Så vil den slet ikke. Hva? Slet ikke hvad? Ja, altså hvis jeg bare trykker startknappen, så sker der ingenting. Nej, prøv at trykke bare startknappen på et tastatur, så har du menuen fremme. Nej. Hva? Ja, hvis jeg trykker... Jeg er inde i... Hvis du trykker start på din fucking controller, så kommer menuen frem, hvor du har equipment inventory status. Årh, jeg tog det med start på. Ja, okay. Ja, og så? Ja, så kan du flytte musen over på på den skærm. Ah, på den måde. Okay. Den har en viewer i hvert fald. Ja, det er der selv. Okay. Prøv lige at... at lukke browser ned. Prøv at lukke hele browser, alt browser værk ned. Prøv at lige start igen.
ved jeg sgu ikke, om det virker, det her. Det virker godt fint. Jeg har lige været inde på den. Underligt. Fint. Så er det sådan, vi gør. Det prøver vi bare lige endnu. Ja, det er lige så snart jeg går ind i spillet, så stopper den med lige snart jeg går ind i spillet, så stopper den bare med at, hvad hedder det, at følge med på browseren. Fucking, det er lige meget. Men det er tilsyneladende kun selve capture vindue. Den er ikke opdateret ved siden af, men chatten og sådan noget gør den, så whatever. Ja, det er meget normalt. Man kan se en sign stream i browser. Ja. Det var finere. Fuck it. Jeg skal hen til et bonfire nu. Hope have to. Hvilken en af dem? Hvad? If you that unclean man. Bonfire. Jeg synes, det er kommet til. Abyss Watches, eller hvad? Ja, det må være derinde. Folk, de har det på den blå avis, og ikke kunne finde ud af det der med at sælge deres gamle computerdele separat. Fordi det er ikke særlig tit, du får held på at sælge en hel computer. Der er ikke nogen. Der er sådan, hvis du allerede har et gammelt system, så er der ikke ret mange, der skal bruge en hel en. Du skal jo bare bruge enkelte upgrades. Ja. Den anden dag, der fandt jeg en, der solgte en middelmodig PC til 11.000. Nej, ikke til 11.000. 15.000 var det. Og ja, jeg skal ind i din verden. Men jeg kan ikke skrive på jorden. Det er ikke der, eller? Lige lidt videre. Nej, men det, da jeg tog alle de dele, han solgte, ikke? For 15.000, da jeg tog dem sammen, ikke? Og jeg var ikke gracious, altså jeg tog ikke de billigste dele og sådan noget, vel? Der kom jeg op på 12.000. Så han har cirka en 30% markup på det, han sælger der. Det skrev jeg også, altså det ville da være fedt nok at vide, hvad de resterende penge går til. Altså, det er fair nok, at du sælger din ting så dyrt, men hvorfor? Altså, men det er lige mig. Så gik jeg ind og fandt ud af, at jeg kunne faktisk få 800 kroner mere, ikke? Og faktisk efter det, så fandt jeg ud af, at grafikkortet var billigere, men det var lige mig. Der fandt jeg ud af, at for 800 kroner mere, der kunne man få en i7, samme antal RAM, eller en god SSD og et GTX 1080 Ti for 800 kroner mere, end hvad han solgte hans for. Og det, han havde et RX 84 i hans. Hvis folk lige er så dumme til at købe det, så er det jo fint. Ja, det er også helt vildt. Det er der også rigtigt. Der er også flere, der har skrevet ind på, at det er fandme bondefangeri, det der, mand. Ja. Men sådan er det. Ja, det skal jeg heller ikke blande mig. Altså, det er jo det, jeg har gjort, men jeg skal heller ikke sige noget, hvis folk er dumme nok til at købe det. Der er sådan en med røde øjne der efter mig herinde, der fandme. Hva? Så langt skulle du ikke gøde, jo. Du skulle ikke bare fortsætte. Nej, okay. Jeg sagde, du skulle lidt videre, så det er lige ned ad trappen, og så er det sommersang. Okay, men jeg fik ham. Det er fint nok. Super. Okay, jeg går lige op igen. Lige ned fra trappen her, ikke? Jo. Okay, der kan ikke sætte, jeg kan sætte sommersang her, okay. Jeg var lige 1 centimeter fra. Summon me. I want to be made of gold. Jeg skal lige, der er en bestemt spil i spillet, som jeg lige skal finde ud af. Men der er ingen computer. Hvis du har 15.000 kroner til at brænde af på en computer, så køber du ikke et RX 84 grafikkort. Han havde en i5 processor, og så er det grafikkort. Han havde ikke engang custom vandkøl. Han havde sådan et ja, fordi det er normalt op i de der penge der. Hvis du ligger og roder med de dele, han havde der, så har du ofte custom vandkøl.
for eksempel. For det jeg samlede her. Det, når jeg tog hans akkurat de samme dele som han havde. Så blev det 12.000. Men for 3.000 ekstra som han så solgte hans for, der kan du sagtens få vandkøl til din processor. Ja, det koster vandkøl til din processor jo, så det er sådan lidt, altså. Der var ikke noget, der sådan signalerede ud over det, at det du får havde en grund til at have en præmiepris. Der er ikke noget, jeg kan få. Ølrigt. Jeg kan slet ikke se, at han dukkede op der. Jeg havde da kæmpet mod ham før. Det var ham den røde, der jeg fik fat i før. Møj og fuck. Han var lidt af en douche. Ja, lad komme med tilbage her. Eller bare ud over kanten. Han nåede han ikke at døde egentlig. Dø egentlig på vej ned. Nej, jeg synes at han havde sådan lidt en death rattle på vej ned. Ja. En unfortunate måde at dø på. Jeg ved ikke, det er meget spændende. På den måde her, de hugger de stykker. Hey. Oh shit, jeg faldt ned. Det havde jeg været lægget seng på faktisk. Det er rigtigt. Out in the blaze of glory. What the fuck? You motherfucking dick, man. Hører du kraften? Jeg er rigtig trælst. No! Lol. Hvad er det for? Ah, hvor lol, jeg var, jeg havde locked on på ham, det ene skelet der, ikke? Så hopper han så tilbage væk fra dig, jeg falder ud, og så griner jeg. Jeg bliver trumlet det der, den der ting, der falder ned der. Og så når jeg lige præcis, stille og roligt, at glide ud over kanten. Ja, det er så. Helvede, mand. Hvor nederen. Altså, jeg tænkte lige, jeg var safe. Nej, jo, det var du sgu ikke. Kan du komme op med dig, kan du? Nå, se så. Nå, ja. Nu er lige sådan tegn igen. Så skal jeg lige fjerne den igen. Så godt. Fugt. Men altså, nu når det kommer her, de dage jeg er i skole på og sådan noget.
Der har jeg ikke super meget tid til at game, kun om aftenen, sådan lige et par timer eller noget. Selvfølgelig. For jeg tror, jeg falder rimelig hurtigt i søvn, hvis jeg står, når jeg står tidligt op og sådan noget. Men ellers de dage, jeg har fri, altså mandag, tirsdag... Nej, ikke mandag, tirsdag, nej. Fredag, lørdag, søndag og mandag, der har jeg fri. Ja, men så kan du ud af det i en weekend, eller hvad det var. Okay, okay. Bare der ikke går 8 måneder igen. Nej, det tror jeg ikke. Jeg vil fandme gerne spille det her. Det er nice. Det er sgu ikke sige bold, dog. Nå, nej, men så vil jeg ikke. Ja, men det tror jeg ikke. Det gør det ikke. Ej, okay. Det ved ikke sådan. Ej, det tror jeg ikke. Måske, men Jeg håber, jeg har lavet meget. Nej, men det er fint nok. Det er bare det eneste, jeg skal, det er bare at træne. Altså, det er de dage, jeg ikke er i skole, skal jeg bare træne. Men det gør jeg så om morgenen. Pretty bird. Han var død om det. Okay. Hvad så? Jeg sidder lige prøver at finde en spade, jeg kan finde noget af det. What's going on, guys? This is Crozen, and welcome back to the Dark Souls 3 builds. This one, it's mainly one of these builds where you're using Faith to unlock the Lightning Blade. There's also some one of these builds where you're using the Lightning Blade. Okay, ah, fuck. Sorry. Min Spillet er helt meget morsom. Hvad? Er dit spil frozen eller hvad? Din verden er frozen. Okay. Hvad? Men jeg prøver at gøre som du sagde der, fordi jeg vil lige se hvordan det står til. Men det virkede åbenbart stadigvæk ikke. Så heller ikke til. Prøv lige her. Ja, okay. Det ser ud til fungerer fint nok nu. Okay, fint. Whatever. Sådan. Jeg kan takke noget her, men jeg kan ikke se noget. Ja. Den der bunke der? Ja. Ja, det er jo meningen, det var det skelet der, men det er jo bare død. Ja, men jeg kan target det, jeg kan ikke... Jeg kan ikke target det i hvert fald. Prøv at se, om jeg kan tænde og... Prøv at slå på den. Ja, jeg gør den, og jeg rammer bare jorden. Det er da mærkeligt. Du er bare mega... intimideret af bones. Så lige prøver at lave det i to sekunder. Din kanal det er bare lokumsrens, ikke? Jo. Twitch TV, der er slet lokumsrens. Jamen nu... Bare... Ja, Nelson burde du egentlig snart komme forbi. Hvordan Skivt. Altså, jeg har ikke rigtig noget at køre på i morgen. Jeg har lavet en lille ting til morgen. Okay. Så du kan med i... Altså, det hele er snart kommet forbi. Men, Er vi igennem det her, eller hvad? Hvorfor nu? Er vi igennem det her, eller hvad siger du? Nej, det er bare lige en link, jeg lige sendte til dig. Du får lige en link af mig på Steam. Okay. Det er sådan... Kan man gøre det så? Okay, så man kan double op sådan. Fuck, hvor smart.
Hvad? Så kan du blive med i det. Åh, ja, okay, cool. Det er, når du viser mig det der, så ser det helt perfekt ud. Jamen, det er derfor, jeg sendte det. Okay, fint. Så ser det helt perfekt ud. Så gider jeg da slet ikke at tænke på det med. Der står en ovenpå og skyder efter os. Mhm. Han er bare vildt ivrig efter at skyde efter os med de der. Lol, han har ikke noget overhovedet. Og han mangler også en arm. Nu siger den godt nok, der er 4 viewers, men det er vel mig, dig og mig og dig. Nu siger den 3. Nej, det siger jeg nu. Siger den 3. Altså, den, da, jeg ser din en gang i hvert fald. Ja, okay. Og jeg ser min egen en gang på den, via den vindue, der er lige lavet. Ja, okay. Ja. Fuck it. Videre. Her er der en item her. Huk og snit og huk. Hey Tim. Kan du komme her? Skal du klappe mig? Den væg der, ikke? Hvad vel er det? Jeg kan stadigvæk target hans torso om der. Pyromancy 2. What the fuck? You die! You die now! You die! You die, go to hell! Go to hell, you die! Kunne mindst ikke være blond på den ene side, desværre har når jeg går med den. Nå, jeg er blond på det. Ja, hvad hedder det? Uskarp. Ja. Det kunne da være rart, for man skulle lave. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg kunne finde ud af det ord. Wow, okay. Jeg fandme ikke vidste, at han var sådan en akrobat. Au, au. Get the fuck away. Okay, shit. Kæft, jeg har slet ikke lagt mærke til den. Er det en fjer? Ja, det er der. Det ligner nærmest bare en blade, du har stikket ud af hovedet ved mig jo. Ja, det er jo det, jeg er guld. Ja, præcis. Åh, vildt. Altså, man også indrømme, at den bevæger sig ikke om meget. Jo, jeg går også igen. Ja, ja den bukker og vejer. Bukker og bøjer. Det gør den ikke ved mig. Åh, det skal også bare give ordentligt efter. Jamen, jeg tænker bare stiger. Der er ingen vind hernede, så... Ja, okay, okay. Det er så meget, så langt har de alligevel tænkt. Hvordan er jeg? Fucking sick, man. Med bones og alt. Heller er det end sådan noget som sådan noget... afdanket hundekød, der bare... Ja. Ja. Uden øjnene i hovedet og... Midt overalt.
Så heller på onsdag. Ja, altså ikke sådan et område, du bliver poisoned af konstant. Det vil også være fint. Det er fint. Hvor mange gange skal vi snakke med komme? Bare snak med en, så hun siger det samme. Det er den gyldne regel for alt Dark Souls. Bliv med at snakke med en, så de siger det samme. Okay, så kan nu sige det samme. Fint. No, you don't know. Fuck, den lå hoppet bare ud over kanten. Nå, det gjorde den. Nå, så får man dig med alligevel. Ja, det er jo. Nå, fed. Fuck nå. Dig. Åh, oh, hey, tak egentlig. Ja, tak. Tak fordi vi gør det nemt for mig. Nå, Paul. Nå, det. Nu må vi lige se, om vi kan overleve den her gang. Ja, nå, den der rullestenen eller noget. Så det du gør, det er at du løber, og du løber, og du løber med at løbe, og du stopper ikke. Ind igennem døren, eller hvad? Nej. Ja, du slet, så langt kan du slet ikke nå komme. Okay, så ud til siden der. Okay, ja, yes, så I get it. Crazy. What the fuck? Den ruller tilbage igen. Ja, ja. Jeg bliver ved med at rulle ind, så man ødelægger ham, ham der fører den, tror jeg. Så ham er vi dræbt. Vi spurgte nok om. Ja, jeg kommer ind og til. Så nu går den og slipper. Jeg har ret ham, der er styrt. Så lægger jeg den omlet bone shard til dig. Nice. Og det er det, man upgrader til Bonfire Maker. Jo. Okay. Der er mange krukker her. Ja, når vi kommer hjem til DLC. Hæ? Der er et bog, der tror jeg ikke, at vi kommer. Så når de rework stats til at tilpasse til. Tak for at prøve med det. Og der er det ikke. Nå, ja, ja. Ja, der var ikke dem her. Milk ring. Oh, okay. Ah! Jesus Christ, man! What the fuck? Dicks alligevel. Fucking... Souls. What the fuck, man? Jeg tror ikke, de gav så meget damage. Wow! Jeg tror bare, jeg var heldig der. Ja, det var skill. Det er sådan, at det mangler det løbende speed. Ja, det er blevet. Nå, det var ikke den, jeg ville trykke på. Kan du se den der sten der, Paul? Hva? Kan du se den der sten der? Ah, ja. Jeg trykker på den. Det gør du bare. Ja, så sker der et andet lille. Det minder mig lidt om Skyrim, det her. Hvad er det? Ja, men sådan i de grotter, der var der fælder og sådan noget, ja. Ved de der, hvad fanden hedder de? Wow!
Hvad hedder de nu? Draugr, ja. Så, bonfire. Så lad os bare fly hen. Ja, god idé. Jeg gider da ikke mere på. Jeg forlader dig. Det er bare helt okay. Det er bare slet ikke i orden. Jeg går bare tilbage til det bonfire der. Hvad fanden hedder det nu? Det er den sidste draw. Nå ja, det var egentlig det der, hvad hedder det? En af det der best watches, ja. Hvad er det egentlig, man kunne gøre, man kunne kun smide summon-tegn ned for enden af trappen, ikke? Det var prøv lige... prøv lige at gøre en chance, Torben. Hvad så? Prøv at zoome ind på dit, eller du kan ikke zoome ind, men du ved. Få kamera op, så du kan se dit, dit face close up. Så tager din hjelm af. Okay. Jeg er mega varmt lærer, garanteret. Jo. Eventuelt går til en... What? Jeg står lige ved bonfire, fuck, jeg er jo ikke. Fucking dead as fuck. Hvad jeg sagde? Du ligner en rosin. Det gør jeg. Jeg er i hvert fald svundet godt ind. Jeg har tabt mig. Så kan du sammenligne det med, med min karakter. Jeg har tabt mig og fået sådan en fin kulør. Fed, mand. ned ad trappen, og så dommeren tager ind. Åh, shit. Du kan se, hvad der er min tid på mit stream. Er det 2 sekunder, jeg skal se det? Ja. Ja, du ser også, er du ikke? Nej, du skulle da ikke helt smadret, er du? Nej, det er jeg ikke. Nej, jeg kunne lige sige, du er ikke sådan en rosin, ligesom jeg er. Det gider ikke sådan noget. Ja. Jeg har smidt det sammen med sig. Så lige jeg bør skrive til Niels igen og sige, at om han kommer på et tidspunkt. Han står faktisk bare nede foran og bare hamrer på døren. Ja. Jeg kan heldigvis altid komme ind den under. Det har jeg sørget for, fordi jeg har smadret døren. Nå, okay. Så kom jeg til. Fordi den er så dum, den dør dernede. Der var faktisk en her sidste vinter der var jeg i byen sammen med Martin en gang. Og så kommer jeg hjem der klokken 4 om eftermiddag, eller klokken 4 om natten der. Der vil jeg ind udenfor, så er der jo bare en, der har låst den der, ikke? Det er da forskel. Ja. Ej, vi havde ikke så lang en bytur der, det er fint. Men så om morgenen der var nogen, der har låst den der. Og den er ikke til at få op, når den er låst. Det er vanvittigt. Den binder bare så meget, og den er så forfærdelig. Jeg stod dernede i en time, tror jeg, på at komme ind. Og så det endte med, at jeg blev nødt til at gå ind ad bagindgangen. Og den har jeg jo tapet til min dør ind derinde, sådan, så det piver ind med vind. Så hammerte jeg igennem den der, og så var der et stykke tid efter. Så var what the fuck? Så var den låst igen, og jeg da på vej ud. Ud derfra, så blev jeg simpelthen så kaldt, at jeg bare hiv i døren. Så flod jeg bare døren op. Så var der ikke nogen lås i den med. Det er nok også måske derfor min husleje steg. Det er lige meget. Åh, oh shit, jeg kunne have... What the fuck? Okay, sådan. Jeg hader at kæmpe på de her narrow... gangene. Hvad skete der? Jeg så det ikke. Se på min stream. What the fuck? Fuck. Det gør det ikke ondt. Jeg synes bare, du sætter det ikke ondt. Åh, satan. Robin Hood og hans kæmpe svær.
No! Oh, shit! Fuck you, man. Ikke fedt, når han target, hvad hedder det, torsoen af den. Deres ribcage. Fordi så, når den flyver helvede til, så target han stadigvæk den. Men dukker op et andet sted. Hvad fanden? Jeg prøver ikke lige at smadre den. Au! Hvad fanden var det? De går over fælden. Gør det. Igen. Åh, oh, der. Fuck, det har jeg ikke set. Det er nok derfor, man kalder det en fælde. Jeg venter lige på, du er gået forbi der. Nå, nå, den der er. Ja, okay, ja, godt så. Jeg skulle lige være sikker. For jeg er ikke død. Au! Dick! Oh, thank you. His souls. Jeg havde sådan nogle sindssyge drømme i natten, men det var egentlig det. Det var helt underligt, mand. Det var også fordi jeg liggede så mærkeligt med mit hoved sådan, og presset på mit øre. Så var det også en del af min drøm, at jeg ikke kunne høre noget på det øre. Og sådan noget. Bare helt, hvad fanden foregår der, mand? Drømme der taler. Vågn op for satan! Ja. Jo. Hvad skal jeg gøre? Skal jeg ikke? Det sgu da ikke. Kat. Kom her. Så. Hvad fanden? Gik han ikke ind over den der? Skal du ikke bare lukke den til mig? Nå, men fordi jeg troede, han gik ind over den der ting der. Sådan, så han blev ramt af et eller andet. Au! Gør vi en vild? Ja, det gør vi. Der kommer et bonfire her. Og bliver der også på det nightmare. Ja, vi er bare her. Åh, det var bare. Ja, det var ikke så skide spændende det der. Og en vis person, der gik over den. Han var her. Ja. Lol, jeg kan se ham herovre til højre. Ja. Han er lige der. Han er altid. Ja,
Ja, okay, lol. Jeg går tilbage igen, for han healer sig selv. Jeg tror, det var, fordi du var gået videre. Han har healer ham der. Han healer sig selv. Fuck, dickhead, man. Nej, jeg nåede det, det fandme. Ah. Fuck, det kan jeg. Skal bruge, der sådan lige kan sådan kan slås hjælp med. Nej, det kræver lidt mere for dem nu i hvert fald. Jeg tror, jeg sparker ud på hovedet, så rester, så... Kan vi tage ud af min lage? Ja. Smider jeg sammen, så... Ja, ja. Yeah. Hvad hedder de? Nej, det var ligesom i går, mand. Hvad var det? Vi kom op på 6 stykker i går, eller noget? Ja, noget at se. Så nak dem alle sammen, mand. Bare kan jeg ned med, okay, det er jo 2 mod 1, men stadigvæk. Det er dem, der invader. Hey. Ja. Yeah. Det er dem, der tror, de kan komme her. Og være skide seje og alt muligt. Men de kan lige, de kan vel ikke se, at vi... Nej, okay, de kan ikke se, at vi koger på. Så er der også noget overraskelse på at komme ind. Nå, hallo, når vi lige to. Det ved jeg ikke. Basically skal man altid gå ud fra det jo, faktisk. Ja. Yeah. Plus dem, der invader, de må jo også tage den konsekvens, der er jo. Hey, jeg får souls af det, så de kommer bare. Ja. Yeah. Skal vi spille videre fra min eller din, eller hvordan? Det må du selv om, altså jeg tænker, det er bedre for min. Nå ja, jeg skal jo op til Bonfire, så gå hen til... Spiller videre for din. Så går jeg lige op til Bonfire. Jeg havde lige glemt, at det var derfor, jeg skal jo travel hen til det Bonfire, jeg selv har tændt. Der var lige sluttet. Jeg glemte det lige. Catacombs of Karthus. Jeg skal lige tilbage og brænde den undead bone shard en gang. Ja. Mit overlay, det virker også. Altså, lige nu der sidder det lidt et underligt sted, men det er lige meget. Altså det kan ses i hvert fald, det står ikke i vejen for noget, så det er fint, men det ser lidt skævt ud i forhold til resten derude. Men ja, udover det, så er det fedt nok. Så min alerts, de kommer ned i venstre hjørne. Ja. Bare sådan en lille gif. Ja, yeah, du skal... Norman Mice, og jeg skal have smidt et tegn på jorden. Jeg tror, jeg stadig kan glemme det. Kan du ikke finde rundt i de der ting? Ja, men vi bliver måske også lige nødt til at stoppe dem ikke så længe, fordi min gruppe der, de har skrevet. Jeg skal lige se, hvad det er for noget. Jeg ved ikke, om det betyder, jeg skal lave nogle ting om i den lige ting, jeg har lavet til i dag. Eller til dem i morgen, ja. Jeg skal se. Ja. Vi tager i hvert fald lige det her stykke med en eje først, så alt efter hvor langt det er, så kan vi tage videoer også. Ja, vi tager bare bonfire til bonfire. Ja, præcis. Hello! Goddag. Ja. Hva? Ej, det kunne jeg ikke nå. Oh, fuck, men jeg nåede det! Jeg så ikke lige set, der var en masse rotter hernede. Men det er de, jeg nåede nu. Jeg fucking nåede det, bro! Jeg har fucking nåede det hernede. Shit! Fuck, jeg nævde. Oj, hvad er det? Jeg kan ikke se. Ja, sæt. Ah, kom der. Jeg står fucking der. Du bliver efter mig, fucking. Winch.
fireball. Ja, man ligger lige. Ja, du skulle. Så. Hvad? Kan du få flyttet mig selv? Åh, sorry. Jeg kan lige gå op til mig, jeg løb ikke fra, hvis du bare dummer bort mig. Hvad sker der? I'm panicking, Skywalker. Hvad er han for en? Altså, er sådan nogle typer, der ikke rigtig har nogen muskler tilbage, så er de godt nok rimelig agile. Siger jeg, mens jeg lyser guld. What? What? Jeg har mig en lille healer her. Dukker du op igen, eller hvad? Motherfucker. Tror jeg ikke, du vil. Du er fandme bange. Var lukket. Der var den ikke. Åh. Oh. Så er der stille for satan, jeg prøver at slå. Fuck you. Stupid long skeleton. Det er et ret flot spil, dog. What? Rata! Så er der sådan nogen som Patrick siger, at det er bare så tudeligt grimt. Ja, I er sat aldrig prøvet at spille det. En ting er at se et vildt, anden ting det er selv at spille det. Lol. Det skal da flot spil, hvad fanden er her nu? Når du ser på vildt, så er det jo ikke, det er ikke battlebil. Nej, det er rigtigt. Det er det ikke. Det er jo stadigvæk, altså. What the fuck, an invader? No! Det fik du ikke lov til. Nice. Nummer 2 invader på. Hvis vi landede lige nu, så bliver high five der, men det kan vi ikke. Ej, når vi bro forces, så har oh, det klør mig på mit fod, what the fuck. Ej, jeg tror til at sige noget andet. Nej. Bare mit fod. Uheldigt sted for ham og spawn. Han havde ikke mulighed for at flygte i hvert fald af og drikke sin flaske. Hvad? Åh, det var den NPC. Nå, var det det? Ja. Nå, jeg tror, det var en invader. Så fuck it then, så har vi stadigvæk kun repelled one invader i dag. Åh. Det er sådan, spørger, om jeg ikke kan komme forbi ham. Eller det bliver ret, ja, så kom forbi ham og hente den i stedet for, han skal herhen, for han har ikke puttet Nola endnu. Hun vil ikke sove endnu, så han, det kan komme til at blive sent, så det betyder, at vi nok stopper her ved det her næste bonfire, bro. Så er jeg inden for en OKG-tur. Jeg kan ikke rigtig sige nej. Når han er så flink at bruge den her sidste weekend og den her weekend på at lave. Ja. Plus at når han ikke kan få ind til at sove, så er det sgu da ikke nemt. Det passer med, at jeg kan få lave mig noget mad, når jeg kommer hjem igen. Fuck, de tager ikke meget skade, dem der. Slimes, ja. Det gør de godt nok ikke, da.
Vi er nok også rimelig ligeglade med, når de er lavet af slim, så vi er nok rimelig ligeglade med, at man hugger i dem med tør. Let's go, bro. Så er lige bagved dig. Der kommer nok af. Det er de ild til dem. Ja, men den fire infuse med der, det er ikke meget. Nå, han kommer bare til mig alligevel. Jeg har lige lyst til at skrive til, om han skal huske min controller. Lol, du blev krampet. Kan jeg nå det? Lige at skrive til ham, at husk min controller. Det tager jo hele 2 sekunder, så det må ikke tage det. Nå ja, det er bare mere, hvis vi er lige midt i combat. Jeg vidste ikke lige, hvor hurtigt de bevæger sig, de her slimes. Jeg er ikke et skrænt, så slimes, det er spild af tid. Ja, fuck it, man. Hvis han kommer her, så skal jeg lige låse døren op, fordi jeg er ikke sikkert, at jeg kan høre ham. Okay, jeg kunne godt ikke finde ud af at rulle bagover. Uden at vælte. Jeg skal bare lige rulle lidt tilbage på stolen, ellers skulle ikke nå døren. Så det er god streaming value. Ja, hvis jeg falder bagover. I fall, and I can't get up. I can't get up. Ja, det kunne have været ekstra sjovt, hvis det var, jeg rent faktisk kom til skade af det sådan, så jeg ikke kunne bevæge mig. Jeg vil ikke have, altså, fuck. Så blev det bare morbid rimelig hurtigt. Ja. Det kunne bare være fedt, ikke? Hvis jeg bare faldt af stolen og bare brækket i nakken, så jeg ikke kunne, så jeg bare døde med det samme og bare lagde og rådne i 2 uger. Kunne det ikke være fedt, bare? Du siger noget? dead. Det ser så vildt ud, fordi det er bare pisse ligeglad. What the fuck? Jeg kan ikke se ham der. Wow. Ball flytter for 6. Jeg har ikke tænkt, at jeg står ude på den kant. Sorry. Jeg var ikke klar over, at jeg var klar over, at jeg døde i vejen. Fuldstændig paranoia. Væk, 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 væk! Jeg var ikke klar over, at jeg døde i vejen. Det lyder som om det er en trykbro at gå henover. Vi kommer til næste bonfire nu her. Åh, fint da. Jeg ser, hvor længe har streamen kørt. Kørt 2 timer. Okay. Jamen, så kommer han nemlig nu her, så... Så kan jeg lige se, hvornår jeg bliver færdig med alt det, jeg skal være færdig med. Så kan vi... Så kan vi måske fortsætte. Ellers er der jo også en dag i morgen. Jeg regner ikke, men det kommer til at tage lang tid ude på skolen i morgen. Det er bare at sætte en salgspræsentation op. Hvad laver du derovre på? Ja, hvad laver jeg herovre? Ja, det ved jeg da ikke. Jeg troede... Jeg dør lige om lidt i hvert fald. Ej, det ved jeg ikke, hvad jeg gør. Jamen, der er ikke grund til at slås med. Kom nu herovre. Nå, ah, fuck. No! Det var 100% et tilfælde af, at jeg havde kommet til at trykke dobbelt 2 gange på den knap. 2 gange tab, hvor er jeg? Hvad lavede du derovre? Ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Jeg er lost for words lige nu. I don't know what I'm gonna do. Så må jeg selv lige for, så må jeg selv kan komme ned til det bonfire. Det kan du godt, Glenn. Det kan du sagtens. Nå, så har du mit stream til. Ja, det gør jeg lige. Så jeg håber, at han kigger lige på det i mellemtiden. Vi kan... Se frem til, når du kommer så. Ja, det kan dem på min stream også følge med i. Der er bare nogen. Det er der ikke, men... Der var nogen. Så kan de jo få lov til at følge med i det, fordi jeg åbner bygget. What? What? Jeg tog lige alt i min åbæl, sådan noget. Prøv at tjekke, hvor meget HP jeg har. Det kan jeg ikke se for din... Det går ind under, men jeg er fuld HP der. Nej, du er også 20 sekunder bagud. Nej, det går ind under, ja, den er. Ja, men bare for... Altså, jeg er fuld HP. Ja, nu er du død, du. Ej, ikke du er fuld HP der, du skulle så slået en gang. Bang! Jeg er ikke ventet. Ej. Nå, jamen stop bare her så. Ja, lad os gøre det, så er vi jo stadigvæk ved det samme... Det er det samme bonfire, ikke det?
okay. Jamen, lad os gøre det. Nielsen kommer også lige om lidt, så det er fint. Jeg vil meget gerne lige ned og have mine souls, men så igen. Jeg prøver lige at få mine souls. Ej, det hedder fuck it. Fuck it. Jeg går tilbage, og så prøver jeg lige at købe et par, eller lige stige et par level, en level eller sådan. Ja, det har jeg også gjort, men jeg har lige på souls. Fuck, jeg har lige souls. Ja, de stream er jo tændt, så... Hvordan er hostet? Jeg har prøvet at sætte, gå ind og sætte op sådan, så jeg hostede det automatisk, men det ser ikke ud til at virke. Jeg har ingen anelse. Jeg så bare, den option var der, så... Det gør jeg også, så satte jeg lige en stream ind, ja, de stream link. Jeg ved ikke, det... Jeg ved, når jeg starter min, så står der sådan et eller andet welcome is auto-hosting. Jeg ved ikke, hvad der er. Nå? Der var et eller andet. Jeg har ikke... Jeg så bare, det var det. Jeg har ikke testet det. Nej, men jeg så også, det var der, og så tænkte jeg, at jeg puttede der bare lige streamlink ind der. Ja, for det samme. Men den siger ikke, at jeg er auto-host eller... Ja, det finder jeg ud af bagefter, det er fint. Altså, hvis du går offline nu... Ja? Så burde din host... Så burde din host min. Ja, ikke? Jo. Ja. Så vi kan se den nok, hvis du... Piu. Prøv at se her, bro. Prøv at se, hvis du er her. Hvor jeg står stille her, ikke op, bro? Ja, to sko. Ja, du kan ikke se nu, når du kommer til at se på min stream her. Hvad? Jeg vil lige se, hvad du skulle have gjort. I stedet for, hvad end helvede du gjorde. Jamen, jeg ser med nu. Whoops. Og så kommer jeg her til, hvor jeg bare stod og ser på min. Nå, skal du kravle ned der? På det stykke? Okay, ja. Det kan jeg godt se. Gik du bare tilbage igen, eller hvad gjorde du? Jeg gik ned af der, for jeg troede, du var gået den vej. Men det var du så ikke. Så du vendte direkte om igen, og så? Ja, så gik jeg ned her. Og så stod jeg herovre, og så... Hallo. Så stod jeg over på den anden side og gik. Så stod jeg over på den anden side, med et stort spørgsmål. Yep. Der er noget Inception kørende på min... stream, fordi jeg har den der dobbelt en op, du har sat der. Og så bliver den jo bare ved med at køre. Okay. Ind og ind i sig selv, sådan. Og det er fint. Så jeg er færdig med at... Hva? Det er simpelthen rådigt. Jamen, jeg hopper lige ud af min, så. Fordi så kan jeg lige se lige. Så kan jeg... Lige fordi en stream op her. Imens. Hva? Fuck det? Okay. Jamen jeg har ikke lige så slås med. Nej, okay. Jamen jeg lukker i hvert fald min stream. Jeg tror lige tager, det virker lavest. Det ved jeg ikke. Jeg har prøvet at gøre det i dag, men det så ikke ud til at virke tidligere. Når du går op med nu her, så altså, det er et eller andet, jeg er fuldstændig misforstået. Der sker ikke rigtig noget på min kanal også. Men jeg kan lige gå ind på mit dashboard og sådan noget. Den er ind i min settings, nej. Den er ikke auto-hostet, hos det der ikke. Jeg går lige ind i min settings og prøver. Channels and videos. Jeg har sat din til channels to host. Plus, der står din på. Ja, det kan være sådan, at det kun virker for fuld. Ja, nu har jeg gjort sådan, at den tager det fra direkte fra listen. Jeg har jo kun én i min liste. Ja.
Jeg siger stadigvæk, at jeg er live. Ja, jeg er ikke. Jeg siger det ikke live. Men det, lige snart jeg går ind på min channel, jeg siger, at jeg stadigvæk er live. Og det siger det ikke wider. Mærkeligt. Jeg siger offline. Skal det bare slå. Men altså, jeg har sat det op i hvert fald til, at den skulle gøre det nu. Ja, men ja. Jeg vil sige, det kan være, at det kun er sådan feature, der virker for at blive. Ja, det kan være. Det kan sgu gå. Okay. Ja, ja. Så hvis det virker sådan tilfældigvis lige pludselig, så er det vel fint. Ja, hvis det ikke gør. Who gives a dick? Det går sgu nok alle sammen. Ja, det er præcis. Så vil jeg da sætte den til at eksporte den her også med det her. Husk at gøre du lige med shrine den gang. Ja. Og så lige burn den der undead potion. Åh, oh, ja. Det havde jeg lige glemt. Ja, det betyder ikke noget, men det går bare lige dine potions, de healer og det er ekstra. Det er værd til. Ja, okay. Well, very well, then hey. Ej, det var da slet ikke det, jeg ville jo. Let these souls withdrawn from their vessels. Manifestations of disparity. Elucidated. Farewell, Ashen One. Gracious, Lehiva. Det er jeg glad for, at den har gemt de tags, jeg har lavet, har den gemt automatisk. Så jeg ikke skal skrive dem hver gang. Jeg kan bare ikke lige forstå, hvorfor jeg har en 44 sekunder lang Dark Souls 3 stream. Jeg ved ikke, hvorfor den er dukket op. Men det er da også lige meget. Nu vil jeg se, om det KI det stadigvæk kører. Så skal jeg lige se, om Niels han kommer op, eller om han fortryder igen på midtvejs. Det var godt, ja, det kører stadigvæk, hold da ikke. Okay. Ja, hvad hedder det? Jeg tror sgu, jeg går ud og laver noget mad med det samme. Ja, bare jo. Ved at være ret sulten igen. Jeg har kun fået sådan noget... Jeg har sådan noget mega lækkert chokolademorgenmad nede i Fakta. Okay. Altså, det er virkelig bare... Det er bare ligesom, du ved godt, Nesquik, ikke? Men det er halv, det er 10 kroner billigere, og det er dobbelt så meget deri. Okay. Og det smager bare fucking godt, altså. Det er jo ikke andet, det er jo ikke andet end luft, vel, og kakao. Men det smager fucking godt. Det gør det. Men ja. Ja, det er lige præcis, det smager godt, det er det vigtigste. Ja, lige meget med næring. Så. Men fed nok, Glenn. Det var hyggeligt lige at spille igen. Og enten så gør vi det senere, eller så gør vi det i morgen først. Jeg tror faktisk, reelt set, det først bliver i morgen. Ja, det skal jeg bare sige, det bliver morgen. Ja, okay, det er jo. Du skal jo heller ikke, du er jo heller ikke vågen hele natten, jo. Så. Jeg er ikke vågen nu, så det går nok. Så okay. Nej, men i hvert fald, vi snakkes lige ved. Altså, jeg er stadigvæk online, jo, så vi kan godt skrive sammen og sådan. Det er ikke noget problem. Ja, bare i orden. Men jeg smutter i hvert fald. Ja, bare i orden. Ja, vi ses. Hej. Tak for dig. Treat the fuck she is. Hej. User disconnected from your channel.